Denne video handler om baggrundsartiklen. Filmen indeholder, hvad baggrundsartiklen bruges til, interviews med eksperter, faktabokse og grafer, og til sidst kommodemodellen. Baggrundsartiklen bruges til at skabe overblik. Den forklarer baggrunden bag nyheden. Den beskriver de begreber og konflikter, du møder i kortvarige nyheder i dagligdagen. Den bruges ofte i større komplekse sager, og så findes den ofte i større aviser. For at komme godt om bag nyheden, kan du interviewe eksperter, der ved noget omkring emnet. Du kan inddrage faktuel viden i din baggrundsartikel ved hjælp af grafer eller faktabokse. Baggrundsartiklen er bygget op omkring kommodemodellen. Hver skuffe skal være et selvstændigt afsnit i artiklen. Det kan man gøre ved at inddrage spændende oplysninger, citater fra interviews eller oplevelser. Den øverste skuffe, åbningen, kommer med et konkret eksempel på, hvad artiklen handler om. De midterste skuffer skal alle sammen indeholde en pointe hver især. Den sidste skuffe, slutningen, sætter indholdet i baggrundsartiklen i perspektiv. Det kan du gøre ved for eksempel at spørge, hvilken betydning indholdet har haft for læseren, landet eller verden. Created using Powtoon.